Hej Rikke, du er her til tempranerefleksterapi hjemmetræningskursus med din datter Fenja, som er hvor gammel? Næsten to. Og det vi har her, det er et specielt epilepsiprojekt. Og du er så her, fordi Fenja, hun blandt andet lider af epilepsi. Kan du beskrive lidt om, hvordan lige nu og her er Fenjas anfald, de er? Hvad er det for en type anfald, og hvor tit hun har dem? Hun har toniske spasmer, hvor hun i starten er meget tonisk, meget stiv i kroppen, og så går det over og bliver sådan i serier efterfølgende, hvor hun stivner op, og så kommer der en lille pause, og så stivner hun op igen. Yeah. Og hele serien, fra hun starter til hun slutter, den varer mellem 8 og 13 minutter. Yeah. Er der sådan et mønster i, hvor tit hun har det? Inden en lille bedring nu, hvor hun er nede på at have et sted mellem 4 og 8 anfald om ugen. Men ellers er det dagligt. Ja. Er det mest, når Fenja er vågen, eller når hun sover? Ja, de kommer i forbindelse med søvn. I opvågningen og indsovningen. Ja, i de faser. Som regel i indsovningen. Ja, indsovningsfasen. Ja. Ja. Så om du, altså, i løbet af dagen, der er det ikke der... Hvis hun tager sig en lur i løbet af dagen, så kan så det gør det også. Ja. Så det er både dag- og natlure. Ja. Ja. Hvad medicin får Fenja? Hun får Ofrilon 2 gange 150 mg. Og så får hun Sabalex 1100 mg. Og så er hun på ketogendiæten. Ja, ketogendiæten. Ja. Og hvad ellers? Får hun noget andet medicin, altså på andre ting? Nej. Nej. De medicintyper, hun får nu, det har hun fået igennem en længere periode. Ja. Ja. Vi har snakket om, at hun skal til at trappe ud af Sabrevex, fordi at vi har indtryk af, at hun ikke har noget. Du ser ikke rigtig nogen forandring, om hun får det eller ej? Nej. Okay. Kan du sådan kort beskrive, hvad der er sket for Fenja? Hvad er hendes diagnose, for eksempel? Fenja, hun har en genfejl på CDKL5-genet, der gør, at hun... lærer meget langsomt. Hun har enormt lang tid om at lære tingene. Så hun er på udviklingstrin, der svarer til en 6 måneders barn. Ja, i stedet for de 2 ja. År, ja. Hun er. Ja. Men du ser fremgang hos hende? Ja, hun udvikler sig. Det tager bare meget længere tid end hos normalt udviklede børn. Ja. Og du ved måske også godt, at epilepsien blandt andet gør også ligesom sit til, at det går langsommere, det og måske og også medicin. Det kan jo også være med til. At ja, det er den. Påvirker jo hjernen alt sammen. Ja. Men tak skal du have, Rikke. Ja. Så håber vi, at næste gang jeg filmer dig, at du har noget positivt at fortælle os. Det håber jeg også. Ja. I hvert fald så kan vi bekræfte her, det synes jeg er meget vigtigt, at vi var lidt i tvivl, om vi kunne komme til at arbejde med Fenjas ansigte, fordi hun også er ligesom hypersensibel og måske ekstra i ansigt i forhold til andre steder på kroppen. Men vi kan sige, at det er gået ud over alle forventninger, at Fenja ligefrem nyder det og slapper af, og det er en total relax for hende. Ja, det er helt fantastisk. Ja. Så det er i hvert fald den første overraskelse. Det må man sige. Ja, det er godt. Ja. Hej til vi ses igen. Hej.